Den lever. Den lever. Nej, det er utroligt. Ej, det slår hun ud til sidst. Fantastisk, hvor hun offrer sig. Helt utrolig duel, den her. Men også en Flandy, der virkelig holder sammen på det. Ja, ja. Ligger ned 3 gange i den her duel. Flandy redder sig ud af den ved flere lejligheder. Og her, hvor den værste storm ser ud til at være over, så smider hun Knud over baglinjen. Det her spørgsmål nu, det er... Altså fysisk, der er de jo ikke så dygtige som kineserne. Ja, de er ikke. Hvor mange point kommer den her bold til at koste? Og det kan godt komme til at koste en 2-3 point. Og det, der er jo selvfølgelig interessant, det er at se, hvordan med Vita kan hun blive ved med at holde det her niveau, som hun altså har vist. Der igen. Helt nede og kæmper sig tilbage. Altså også noget, der trækker mange søm ud, når man skal helt ned og ligge. Og hurtigt tilbage på benene igen. En god